Det her er X1 Ninja Charger 15 års jubilæum. Kommer til at koste 700 kroner og kommer til at have 691 klodser med. Så der har været rigtig mange kontroverser med det her sæt. Der har været meget med, at det er mærkeligt, at det er det sidste Legacy sæt, og hvorfor er det sidste Legacy sæt, hvorfor er det så stort, hvorfor er det så dyrt. Og ja, jeg er enig, det er nok lidt pricey, og det er nok lidt dyrt. Men det vil vi snakke om mere i slutningen af videoen, og nu skal vi egentlig bare kigge på sættet, så lad os begynde at gøre det. Så hvis vi har bilen i en helhed her, så starter vi bare fra siden af, fordi vi kan lige så godt bare starte her. Så ja, her ser vi siden. Vi ser noget virkelig fedt, sådan creepling-agtigt noget her, som vi også ser i nogle af de andre sets i den her sæson. Der står X1 Ninja Charger og noget ild her, hvilket det er faktisk på en ret interessant vinkel. Jeg ved ikke, om man kan se det her, fordi det er præcis samme på den anden side. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Den er på en ret interessant vinkel i hvert fald. Hvilket er noget, man ikke lige tænker over, når man bare ser på sættet. Så har vi det her. De her fælge med det gamle logo, og så den her streg selvfølgelig. Og det samme logo kan vi se heroppe. Super fedt. Så har vi det her våben, hvilket er Kais Wildbrain våben. Hvilket det er i første gang, vi ser den. Og det er i hvert fald den mest show-accurate version, vi har set. Fordi at den, der kom i de sets dengang, havde ikke den her lille stot. Vi rykker her om bag til, så kan vi se det her bumper sticker, eller hvad det hedder. Og der står vist I can't use Benjitsu. Og X1 sportsbil, Ninja Charger, et eller andet står der her. X1 Charger vil jeg gætte på. Vi kan se alle de detaljer, vi lige kigget på, præcis det samme her. Det samme følge med foran. Og så foran af bilen, virkelig fed. Vi har de her flammer igen. Vi har det originale Kai logo. Og så de her korte katanaer, der bliver brugt. Jeg kan virkelig godt lide, hvordan den ser ud her foran. Det synes jeg, det ser rigtig nice ud. Hvis man kigger længere op her, så kan man se, at der er det her sorte lige før der kommer den her rode i den her mørke tonede farve. Transparent også, hvilket er virkelig fedt. Og så længere op, så kan vi se den her motor, hvilket den kan bevæge sig. Sådan her, så du kan gemme noget herinde, men jeg tror ikke, det er en særlig god det at gøre det. Men så kan du i hvert fald se den her motor, hvilket er en meget ikonisk del af den originale bil. Den ser ikke helt sådan her ud på den originale bil, og heller ikke i serien. Det minder mig meget om Imperium, den her design med det sorte, det her mørkerøde og guld. Men det tror jeg ikke er meningen. Så har vi det her, jeg ved ikke hvad det hedder, men i hvert fald det her op ser egentlig også rimelig clean ud. Nogle detaljer hernede, hvilket det er ikke noget, der er vigtigt at se, men det er fedt, der er nogle detaljer, og det er stadig er rødt, og det ikke er alle mulige mærkelige farver, som det nogle gange er. Men rigtig fedt her, vi kan se nogle guitarer, nogle helt normale guldguitarer. Men den specielle play feature, vi alle sammen ved, der er ved det her sæt, det er, at man kan tage den op, og det er egentlig så nemt som bare at tage den op, og så når man tager den langt nok op, så skyder den. Og i motorcyklen, hvilket vi også kommer til at kigge på bagefter, du tager motorcyklen, tager den sådan ind her, lukker den, og så har vi den her, det er lidt svært at vise, men vi har den her, trækker den tilbage, trækker den her lidt længere tilbage, og så er det egentlig good to go. Så kan du bare løfte den op, og så når du løfter den længere op, så skyder den ud. Så vi kan ikke undgå at tale om den her lille motorcykel. Så Kai, han får hele tiden nye motorcykler. Han fik en i januar, han fik en i sommeren sidste år, han fik en i januar sidste år, tror jeg også. Han får en hele tiden. Han fik faktisk 2 sidste sommer. Den er ikke noget specielt. Og en meget vigtig del, de ikke har på det her sæt, det er, at han kan styre den. Fordi det er en ting, han bakser lidt med i serien, og han ikke kan styre den, når den kører sådan lidt rundt. Hvilket, han kan ikke styre den her. Hans arm er sådan bare oppe i luften, han kan ikke styre den. Men det er ikke så godt. Jeg synes, den her klods, den er lidt unødvendig. Det er en fed klods at bruge, men den bliver brugt lidt for meget i den her bølge af sæt, synes jeg. Så de kan godt skifte den ud med en anden klods, men hey, jeg er ikke designeren, det bestemmer jeg ikke. Så har vi de her små guitarer igen, hvilket både bliver brugt i Legacy Duskfall og i normale Dragon's Rising. Så fedt, den klods er tilbage. Og ja, ellers så er det bare en sådan decent Kai motorcykel. Der er ikke så meget at sige om den. Den sidste lille ting, vi kigger på inden minifigurerne, det er den her lille stand. Og ja, den er ligesom alle andre stand, der er i alle de andre 15 års jubilæumssæt. Men jeg synes lige, vi skal kigge på den alligevel. For det første, hvis man tager en af de her af, så er det den her farve klods, der er inde i midten af den. De er alle sammen specielle ud fra hvilken
mester det er. Jeg synes, det skulle have været mørke lilla, men ja, det er lidt lige meget, for man kan alligevel ikke se det. Så er den her fede tile, hvilket vi også får med i alle sætsene. Ninjago 15 års jubilæum, virkelig fed klods. Ja, ellers så kan man se, at den er connected her i vinklerne. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg er ikke ret stor fan af dem her. Jeg elsker dem, når de er sammen, men jeg kan ikke ret godt lide den alene, fordi hvis der er barn, der får det her sæt, jeg ved godt, det er 14 plus sæt, men hvis der er barn, der får det her sæt, og tænker, wow, jeg vil gerne samle dem her, eller bare tænker, det er en fed minifigur, jeg vil gerne have den samlet, og bare have den udstillet, en minifigur, du ved, sådan her, så ser det bare lidt sådan, det ser meget kedeligt ud, hvis du forstår, hvad jeg mener, fordi at der er de her, og der er huller her, til der er lavet til, at der skal være flere figurer, og det gjorde de meget bedre i 10-års jubilæumet, hvor at det føles som en enkelt speciel figur ved hver minifigur, hvor her, der skal man have dem alle sammen, hvor for mig er det ikke så stort problem, fordi jeg har alle figurerne, så den her, det kommer bare til at klikke lige ind. Og apropos det, lad os lige gøre det. Så vi har alle de andre, der kommer her. Så har vi den her nye, så har vi den her lille en, så gør man sådan her, gør man sådan her. Og så nu føler man lidt, man er Phalanx, der collecter den sidste Infinity Stone. Snap. Sådan der. Og her har vi simpelthen hver eneste 15 års jubilæum minifigur. Eller ikke hver eneste, men samlefiguren i hvert fald. Alle 15 års jubilæum minifigurer, dem har jeg ikke, tror jeg ikke. Eller det har jeg Legacy, så det har jeg vel. Men vi har også bogen, der kommer ud senere. Det er vigtigt lige at sige, at de her minifigurer, de kommer ikke med i sættet. Det er kun Dust, der kommer med i sættet. Og på minifigurer, så kommer vi til at tale om de minifigurer, der kommer med i sættet lige nu. Nu har vi Dusk, vi kan lige så godt tale om Dusk. Dusk har det her meget, jeg tror det er en ravn eller sådan noget, der her på. Meget interessant design. Hun får heldigvis benprint, hvilket er meget dejligt. Også backprinting er der også. Ser også rigtig clean ud, rigtig dejligt. Ikke et baghoved, baghoved, men jeg kunne faktisk ikke huske, hun havde 2 ansigt. Det har hun. Anyways, 2 ansigt. Det her det er det andet ansigt, hvor hun er lidt gladere. Det her det er et mere vredt ansigt. Ja, virkelig nice, hun også har 2 ansigt. Det kunne jeg ikke huske. Men ja, fed minifigur all around. Fortjener at være en 15 års jubilæum minifigur. Man kan forstå, at det her det er en fed minifigur. Næste minifigur vi har, det er Cryptor. Det her det er en meget, meget mærkelig version af Cryptor. For det ligner overhovedet ikke på nogen måde den originale Cryptor. Jeg ved ikke, efter 4-5 versioner af Cryptor, jeg ved ikke hvad vi kommer til. Det her det er vores Cryptor nu. Eller det er ikke vores Cryptor, det her det er en anden Cryptor fra et andet univers åbenbart. Fordi det her det er i hvert fald ikke Cryptor, jeg ved ikke hvad det er. Vi bruger Tournament of Sources armorklossen i sort, hvilket først var introduceret til Jay i Tournament of Sources. Vi har det her faktisk okay fede brystprint. Indenunder kan jeg rigtig godt lide, indenunder den her gi, der kan jeg rigtig godt lide det her brystagtige design, hvad skal man sige, hvor den her ledning kører over. Det ligner bare Cryptor rigtig meget. Hvis vi kigger på hans hovedprint, det ligner fuldstændig det originale Legacy ansigt til de her, men jeg ved ikke, der er måske nogle nye print, men jeg ved det ikke, det ligner fuldstændig det samme, jeg kan ikke se nogen forskel. Bagpå, der har vi et nyt print. Det ser fedt nok ud, altså, jeg ved ikke, det er bagpå, og vi kommer aldrig til at kunne se det, når vi tager den her maske på. Hvilket, by the way, når vi taler om den her maske, vi fik en ny version af den her maske i år, en ny version af DX-masken i år. Så hvis man ser den her minifigur sammen med en anden minifigur, der kommer den her sommer, så det designet burde tænke sig, hvad det her. Det ikke er det samme, den gamle maske de bruger, men det er fordi den kommer tilbage nærmest hver anden, tredje år den her maske, jeg føler, og så nu er den bare blevet vildt outdated i forhold til den her. Og hvis vi kigger på backprintet, det her det er et meget kedeligt backprint, jeg føler det ligner præcis det samme, som vi så til original Legacy, og du kommer alligevel heller ikke til at se det, fordi at du kommer til at have den her på. Vores sidste figur i sættet, det er den her DX Kai uden nogen armorklods, hvilket gør, at vi kan se backprintet. I har højst sandsynligt allerede set den her, jeg kommer ikke til at bruge ret meget tid på den. Virkelig fed gi, så har vi den her rusting klods eller print oppe i toppen. Det samme ser vi om bagved, den fortsætter her om bagved, hernede på armene. Det er derfor de farver, vil jeg gætte på. Og så har vi det originale symbol til Kai,
Den er fed. Masken har en lille smule fejl, fordi man kan ikke se øjenbrynene. Jeg ved ikke, om det er noget med vilje, men det giver lidt noget mærkeligt noget, især på Kai, fordi man kan nærmest heller ikke se hans plaster. Men man kan ikke se hans øjenbryn. Så det er lidt mærkeligt. Hvis I ikke kender det, så ser hans ansigt sådan her ud. Jeg ved ikke, om jeg har set det nogensinde. Men det er sådan, hans ansigt ser ud indenunder, hvis I var nysgerrige. Hvad synes jeg om det her sæt? Hvis du kan finde det for under 500 kroner, du skal aldrig betale under 500 kroner for det her sæt. Det er alt for meget for selv. Men altså, du kan finde det til under 500 kroner på forskellige hjemmesider lige nu, for eksempel ProShop, det er der, jeg har bestilt det. Så det er virkelig, virkelig fedt sæt, så. Det er meget mere kompakt, end man sådan lige forventer. Det er meget tungt i forhold til, hvad man lige forventer. Hvilket, det er utroligt fedt. Man får mere, end jeg fik i hvert fald mere, end jeg forventede. Så igen, meget kompakt byg. Meget federe, end man lige forventer. Det er rigtig lang tid siden, jeg har udgivet et review sidst. Så der var nogle fejl. Lyden var ikke på halvdelen af videoen og så videre. Så der har været nogle fejl i den her video. Jeg kommer til at lægge et review ud om nogle dage med en af Duskfall sættene, Dragon Blade sættet, I ved. Hvor der håber jeg lyden kommer på. Der håber jeg, der kommer til at være mere styr på tingene i forhold til den her video. Lige nu er kameraet også lidt rystende, men jeg sidder ikke i den bedste setting lige nu. Så jeg håber, jeg får lidt mere styr på det. Men i hvert fald tak for, hvis du nåede så langt til at se den her video. Og rent faktisk se den video til ende. Virkelig tak for det, fordi at jeg bruger ikke lang tid på de her videoer. Og hvis I godt kan lide dem, så vil jeg lave flere af dem. Men det er alt for mig her. Vi ses i næste video. Hej.